I en skyggefuld grotte. Maja boede ganske alene. Midt i den bælgmørke nat. Kronion elskede den hårfarvede nymfe. Intet man anede nede på jorden og hist på Olympen lå i den sødeste slummer den lillearmede Hera. Ah! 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 Og i denne skyggefulde grotte Hermes til verden kom. Med det samme han rejste sig fra vuggen sin. Udenfor han da det strålende sollys så. Snart han viste sig som den gavtyv han var. Ej, her har jeg fundet en skildpadde, og den skjold er jo som skabt til at være sangbund, så jeg spænder fortarmen ud over åbningen. Og se nu blot, jeg har opfundet den allerførste lyre. Jeg er et mirakelbarn. Og straks Hermes digtede en spottevise om sine forældres hemmelige kærlighed. Skælmsk om Kronion, skyerne samler han sang, og om Maja med skønne sandaler, hvordan de to havde fundet hinanden i gensidig længsel. Nu gemmer jeg min lyre i vuggen, og jeg vil for alvor begive mig ud i den store hvide verden. Se, der er en hjort kvæg. De tilhører ganske vist min storebror Apollon, men jeg vil drive hele hjorten baglæns ind i Majas grotte. Haha, nu snyder jeg ham rigtig nok. Hvor er min hjort kvæg? Hvem har taget den? Jeg kan se sporene efter mine kvæg kommer fra Majas grotte af. Så må de være gået i den modsatte retning. Jeg må følge efter. Helios solguden, som alting så, han måtte Apollon om Hermes' narrestreger fortælle. Apollon, jeg har set dine kvæg. Hermes har snydt dig, og han gemmer sine kvæg i Majas grotte. Derefter Apollon til Zeus appellerede. Hermes, den lille gavtyv, med svøbet i hånden sin. Han også sin fader, skyernes samler Kronion, forsøgte at narre. Men til sidst Hermes til bekendelse måtte gå. Det må undskylde, brormand. Tag det ikke så tungt, lille bruder. Jeg vil nu forsonligt lade dig beholde hjorten, hvis du til gengæld vil forære mig din nyopfundne lyre. Det er bare i orden. Her har du min lyre. Og sådan gik det til, at Apollon musikkens gud blev, medens Hermes i dag hyrdernes og hjortens gud stadig er.